Ja, hej. Jeg skulle lave et resume og en fortolkning af Kongens Fald, som er skrevet af Johannes V. Jensen. Ja. Det handler egentlig om Mikkel Thøgersen, som er søn af en smed, og det starter med, at han starter med at rejse til København for at studere, hvor han så møder en prins, som senere bliver konge. Han hedder prins Christian, og her i København, der forelsker han sig i en kvinde, der hedder Susanna. Han har aldrig rigtig snakket med hende, og han kan ikke sådan rigtig komme i kontakt med hende. Og så formår han aldrig at få hende. Men det gør en, der hedder Otto Iversen, som får en affære med hende, selvom han har en kæreste, som hedder Anne Mette. Mikkel tager derfor hævn over, også fordi at han ligesom tog hans dame. Og derfor voldtager, og det derfor voldtager Mikkel Otto Iversens kæreste, hvor de bagefter begge to rejser væk, altså man ser dem ikke igen. Og man hører bare, at Anne Mette, hun er rejst til et eller andet sted. Ja. Og efter så bliver Mikkel soldat, hvor han er med i mange slag. Og så lidt senere i historien, der bliver kong Christian taget til fange, hvor prins Christian nu er blevet til kong Christian. Og så ender Mikkel på samme båd som kongen. Og på den her båd, der bliver kongen fragtet frem og tilbage, for han ikke rigtig ved, hvad han skal gøre. Og hvad skete der? Og så, og så derefter så bliver han kongen taget til fange på et slot. Ja, det der Sønderborg slot, tror jeg det var. Og så hvor at Mikkel han bliver sådan en tjener for ham, men han er sådan lidt mere bare en ven, fordi at de har et rimelig godt forhold til hinanden. Og så kommer de senere til at diskutere sådan et astronomisk spørgsmål, om solen den drejer rundt om jorden, eller om jorden drejer rundt om solen. Fordi at dengang i den tid, der havde man et geocentrisk verdensbillede med, at man troede, at jorden var centrum for alting. Og så var der nogle astronomer, der havde begyndt at tænke en anden tanke om, at det er solen, der drejer rundt. Altså, at det er jorden, der drejer rundt om solen, i stedet for. Og så sender kongen derfor Mikkel afsted efter en eller anden mand, der hed Zacharias, som var en astronom. Og han skulle åbenbart have sådan et legeme eller et orakel, som var uden hovedskal, som efter sigende skulle gøre noget med, at hjernen kunne gro ubegrænset, altså sådan at den blev ikke begrænset af hovedskallen, så den kunne blive så stor som den ville. Ja. Og man hørte, at oraklen, det var sådan en uægte søn af kongen. Og Mikkel han bliver så lige pludselig meget syg over ved ham her Zacharias, og Zacharias har vist, at det her orakel det virker, men og så bliver Mikkel syg, og han ligger der er folk, der våger over ham og sådan noget, og så kommer han til at røbe, at Zacharias ham her, og det her orakel her, og dagen efter så bliver de brændt. Og Mikkel vender så derefter tilbage til kongen, til slottet, og hvor han ikke har fået svar på sit spørgsmål. Dog siger han ikke til kongen, hvad der var sket med det der orakel og Zacharias. Mikkel bliver helt aldrig rask igen. Han er halvt lam, og han er sengeliggende hele tiden. Men han får tiden til at gå med, at han fortæller historier til kongen omkring de der slag, han har været med i, mens han har været soldat. Og senere får han besøg af Jakob Spillemann og hans barnebarn Ide, som han ikke vidste, han havde. Så han kigger ikke på hans barnebarn Ide. Og efter lang tid, så dør Mikkel. Og kongen han er meget rystet, og han ved ikke rigtig lige helt, hvad han skal gøre, fordi han savner lidt Mikkel nu. Ja. Da de havde et stærkt bånd. Til sidst hører man Jakob Spillemann spille sin sidste sang. Og dagen efter fandt man ham, hvor han har hængt sig selv ude i gården, tror jeg. Ja, og så i starten af historien, der følger ja, i hvert fald det er meget rodet, det her, fordi Mikkel kan ikke rigtig finde rundt i, hvad der sker. Så kan jeg i hvert fald ikke, fordi at han sådan, der går mange tanker, han tænker på mange ting, og det føler lidt som om, at han ikke rigtig er særlig selvsikker, Mikkel her, eller han mangler at finde sin identitet, i hvert fald sådan, jeg tolker det. Og han griner ikke rigtig af, hvad de andre griner af. Det er som om
leder efter sin identitet i starten. Han bliver kaldt Storken, fordi han ser lidt sjov ud. Det hvilket han også gør så mange tanker om. Kongen og Mikkel, de minder lidt om hinanden, da de begge to gør noget voldeligt eller grotesk, ikke etisk korrekt, og det ender ud i, at det får dårlige konsekvenser. Da Mikkel han voldtager hende der Annemette for at tage hævn, så er der jo mange, der sådan tænkte, at der var ingen, der vidste, at Mikkel han var sådan, og de kiggede meget ned på ham. Så er det sådan lidt det samme med kongen, da han overtager Sverige på den der grove måde, han nu gjorde det på. Og det resulterer i, at hans eget folk også kigger ned på ham, og de går lidt imod ham, da de afsætter ham. Og så til allersidst kommer alt til at hænge sammen, da Annemette rent faktisk får Mikkels barn, som hedder Axel, som Mikkel så senere myrder, da de var under et slag. Og så, men Axel han nåede så at få et barn med en, der hed Inger, og de får så men han nåede at få det der barn, og så de får en døv pige, som hedder Ide, som han så til allersidst får at se som sit dødsleje, men han ikke gider se hende, fordi at han vidste ikke, at han har fået det barn der, og han er ikke rigtig stolt af det, på den måde han har fået det, tror jeg. Ja, det var vist det.